Gustav, jeg har også... Jeg ved godt, det er lang tid siden, at jeg har optaget og sådan noget. Men, ja, og Marius, han har tænkt sig at starte en ny let's play, altså. Ja. Og desværre kunne vi ikke få en server. Nej. Det er fordi, jeg vil gerne spille Checket. Ja, og I vil se mig komme til at fuck op totalt, for jeg aner ikke en skid. Nå, så kan det jo være, at du kan dele skærm med mig, og så kan I hjælpe dig. Nej, du skal ikke hjælpe. Altså, måske så kan det være, at jeg kommer med på nogle af videoerne. Men jeg tror lige, jeg slår den til engelsk. Det vil nok være lidt nemmere. Så kan Gustav fortælle mig nogle gange, hvad det er, jeg skal gøre, hvad jeg ikke skal gøre. For det første skal du bare ned ad mine. Og i starten, og skaffe noget træ, altså. Der slår jeg den. Basis. I starten, der slår jeg den til fredelig. Bare lige I starten skal du bare have basisressourcer. Bare ned ad min redstone, ned ad min jern, kover. World name, vi kalder den YouTube. Seeded. Hvad skal seed? Kan vi kalde den Seeded? Vi kalder det Marius. Fordi det er et godt navn. Og der forsvandt Gustav. Fuck, kan Skype være noget lukket. Men skal vi ikke bare create en new... Marius? Nej, jeg gider ikke. Ja! Yeah. Hvad? Hvorfor sagde jeg create a new world. Nej. Skype er noget lukket. Okay. Og for det andet, et hus. Lave nogle ovne og begynde at smelte dine ting. Hvad fanden var det? Der er et eller andet, der sagde... En kylling. Fuck, lyden er høj, man. Bare glæd dig til, når du kan komme til Nether, så kan du få en jetpack. Sådan der. Jeg fik fat i en kylling. Det er helt vildt med, at man skal til Nether og få glowstone for at kunne lave en jetpack. Hvorfor er det nederen? Fordi det tager så lang tid at få gjort, så man kan komme til Nether. Okay, fuck. Nå, det crashede ikke godt. Men skal jeg Tæt bare... på det crashede. Hvad? Er det tæt på det crashede? Ja. Det kan jeg godt forstå, den lyden. Men... Fuck, hvor lyden er egentlig høj, mand. Hvad? Ups, jeg kan godt tage ting heroppe fra. Ja, du skal ind i op og ved, du trykker på settings. Settings. Wow. Så går hvor er ind i dit inventory. Ind i dit inventory. Ja, options. Så går du ind og trykker på den der cheat modes og sætter den til utility mode eller receive mode. Hvad gør de der ting? Det gør, at du ikke kan tage fra den der ude fra den der side. Hvad gør det der receive og utility? Utility mode, det gør, eller så er det receive. Jeg kan ikke huske, hvilken en det er af dem, der gør det. Men i den ene af dem, kan man gøre sådan, at man kan få med. Kan man få hvad? Utility mode eller receive mode gør sådan, du kan få magnet mode og sådan noget. Det er rigtig avanceret. Utility mode. Okay. Så kan du trykke over på den der magnet mode og... Hvad er det her? Hvad du mener, hvad? Jeg aner ikke en skid, så lad os bare lave et crafting table. Og bygge en pickaxe, så du kan komme ned af mine.
Jo. Du ved da godt, hvad tingene årsene hedder. Hvad er det? Unnamed. Hvad er det? Unnamed. Hvad er det? Prøv lige at dele skærm med mig. Nej. Optager. Nå nej, det kan du jo ikke. Du optager. Nå, man kan ikke lave en pickaxe. Prøv at se, jeg er noob til det her. Nej, det er ikke en skid. Det finder vi sikkert ud af. Hvis du skal lave en pickaxe ud af kobber, så skal du først lave det om til bronze. Hvordan laver man det om til? Yeah. Det var tæt på. Og ja, jeg sidder og spiller en af mine survival-baner imens mig op. Og hvordan laver man bronze? Kobber og tin om til bronze. Ja, hvordan laver man det om? Det gør man ved at tage kobber og tin dust sammen. Om til dust. Og så skal du først have en macerator. Og så skal du have strøm for at kunne lave en macerator. Eller for at kunne bruge den, eller så kan du bare bruge redstone. Okay. Det lyder rimelig kompliceret. Crash, Skype. Jeg troede lige Skype det crashede. Nej. Vi skal fandt det her kul. Ja, kul. Det kan du putte i generator, og så får du strøm. Det er godt. Jeg skal altså også bruge til en ovn, når jeg får fat i de der års og sådan noget. Ja. Men det er mest maskiner, jeg tænker på. Ja, men hvordan? Okay, Det her er bare et fedt hus. Cobblestone vægge. kunne det... Hvad skal jeg mere lave? Kunne det være en idé, hvis jeg tog en skovl også? Det ved jeg nu ikke, fordi... Det kunne være en idé, hvis du lige hurtigt tog noget sten, og så lavede en stenpickaxe. Det har jeg gjort. Godt. Så kan du gå ned ad min. Jamen, jeg har ikke rigtig fundet... Skal jeg prøve at finde en cave? Vil det ikke være nemmere end bare at stå og grave ud af? Prøv at se, om du ikke kan finde en cave. Det er også meget nemmere at gå rundt i. Prøv at samle marble op. Det kan laves om til de der marble bricks. Okay. Det ved du godt. Det var det, vi lavede det der store solcellesystem der på den der den der bane der. Marius, han har prøvet at spille Tekken før. Men han er noob. Ikke for at være ond. Det der lød ellers mega ondt. Au. Fuck, det så underligt ud, når man falder ned fra sådan nogle steder. Det ej. Og så kan jeg godt lide. Ej, kan man nu heller ikke. Nå, okay. Det er bare fordi, men når man skal løbe, kan man ikke klikke kontrol for at løbe. Seriøst, smider man ting på kontrol? Hvad var det lige at smide? Der er Optifine. Fedt. Bare hold shift med. Fedt. Jeg elsker Optifine. Optifine. Hvad? Jeg elsker Optifine. Det der med, at man bare lige kan kigge sådan ud over landskabet. Hvad gør Optifine? Det gør, at man kan zoome. Prøv at se, han er noob til alt andet end tækket. Skal jeg der for her? Skal han se? Jeg ved ikke, hvad Optifine er. Nej. Prøv at se, han er noob til alt andet end tækket. Det jeg siger. Nej. Nu skal jeg ind og spille Tekken. Oh my god. Kan vi ikke finde en... Tekken Classic eller Light egentlig? Du må gerne tage Light. Jeg har fundet olie. Prøv at se, så nu bærer jeg heller ikke. Hvad er det, du spiller? Classic.
Spiller du light eller classic? Classic. Classic, det første jeg synes du skal gøre, det er at prøve at se om du ikke kan få fat i få fat på noget obsidian, diamond, og så skal du også have en hel masse andet for at kunne lave en energy condenser. Der er fucking olie her. Marius. Okay. Du kan ikke få det. Du kan ikke bruge det til en skid endnu. Marius, du skal prøve at se, om du ikke kan få en energy condenser, fordi den kan lave ting for dig ud af andre ting. Okay. Er det ikke fedt? Der er mere olie her. Dum. Og Oh my god, der er ingen du kan ikke bruge det til ski her lige nu. endnu. Nej. Du kan ikke bruge det til skid olie. Her kan jeg bruge. Når du Kan først jeg bruge får Kan jeg en eller anden maskine, der kan lave det om. Hvad? Kan jeg bruge sukkercanes? Hallo? Jeg spurgte dig om noget. Du kan samle. Prøv at samle det. Jamen hvad kan du bruge det til? Ticket, fordi ja. Kan man bruge det til noget? Der er mange ting. Okay, så Det ved jeg faktisk ikke. jeg kan ikke finde nogen cave. Ej, Nå. så svært må det heller ikke være. Så er det en klasse. Ups, jeg kom til at sætte det nu. Ups. Kom du til at tage et screenshot? Kan man heller Ticket classic. Kan man heller ikke se koordinater? Classic. Man heller ikke se koordinater i det her. Oh my god. Elevator. Hey, tænk, hvis der man går sådan der, og så zoomer ind. Electric cheat trap. Hvad er det der? Må der være et eller andet der? Sådan der er der. Altså. Der er... en furnace. Gustav, jeg kan ikke finde nogen cave. Red matter. Hey, Det. er det her sådan en vulkan? Det her for... Jeg tror, Gustav, det her er sådan noget, der skal forestille en vulkan. Du skal tage alt det basalt, der er. Det er fedt. Alt det hvad? Alt vulkanstenen. Okay, det kommer til at tage lang tid. Og Og hvad du skal, kan sikkert tage det hele. Du skal bare tage noget af det. og hvad skal jeg så? Så skal du tage det med dig. Hvad skal det bruges til? Du skal bruge en refinery for at kunne lave oil om til fuel. Okay, og hvor meget skal jeg bruge af det? Nu har jeg 24 stykker, det er ikke nok. Er det ikke nok, Gustav? Olie. Jo, det er da nok til at lave en lille smule. En oliefabricator. Hvad er oliefabricator? Oh my god, den her...
Jamen seriøst, der er ingen cave? Gustav, er det virkelig så svært at finde caves? Oh my god, så begynder det også at regne. Ej. De larmer jo af helvedes til. Man kan jo heller ikke slå regn fra. Oh my god. Det her kan kraftedeme blive frustrerende. Skal jeg prøve at grave mig ind i et bjerg og håbe på det bedste? Hvad, Gustav? Ja, det kan du godt. Er det ikke næsten det bedste at gøre, fordi jeg kan altså ikke finde nogen cave? Jo. Prøv det. Mere kul. Jeg fandt mere kul. Nej. Nu skal jeg lave et godt. Der er meget strømsystem. Gustav, jeg fandt mega meget kul. Jeg skal nok prøve lige at lave en fakkel eller to. Lige for lige at belyse det lidt. Og jeg skal lige have den her på sådan der. Der. Wow, der er meget kul. Hey, der er meget. Reader. Jeg fandt meget kul. Hey, nu har jeg 30 stykker kul. Jeg tror godt, jeg kan spore. Ej, seriøst. Er der ikke en skid? Jeg fandt sådan noget orange noget-agtigt. Jeg fandt. Jeg fandt cover. Jeg fandt cover. Er det godt? Er det godt, Gustav? Ja. Ja, kår, det skal du da bruge noget af. Hvad skal jeg bruge til? Den kan fucking leve vand om til strøm. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg laver lige en ovn. Generator. Hvad synes du, jeg skal koge? Jeg begynder at koge cover. Hvad kan jeg lave cover om til? Gustav, hvad kan jeg lave cover om til? Om til bronze. Bronze kan du lave det om til. Cover, det kan du bruge til at lave mange ting. Bronze. Men hvordan skal, altså, hvordan laver jeg det om til bronze? Og endelig. Du skal have lavet det om til dust, så du skal have en masse rater. Og
endelig, jeg fandt noget Du skal jern. også prøve at få fat på dark matter og hvidt matter. Jeg fandt en cave. Endelig. Endelig. Jeg aner ikke, hvad de her ting er. Jeg fandt noget jern. Bare min, det meste af det hele. Jeg miner bare alle de år, som jeg ved er noget specielt. Eller som jeg ved i hvert fald er noget, som jeg skal mine. Du skal mine Kul? al kul. Tungsten må du også gerne mine. Det er god EMC. Men det er godt, det er godt, jeg tager kul, ikke? Ja, det er godt. Det er godt, du tager en kul. This is on the back girl. This is on the back girl. Vanilla. Jeg kunne også bruge vanilla. Inde på det her. Da girl. Nu ser om jeg kan køre det her. Beyond reality. Downloading mod. Det der cover der, det lyder spændende. Men skal jeg ikke bare mine alt det kul, jeg finder? Er det ikke bedst? Du skal også tage tin og silver. Men er det ikke rigtig godt, jeg tager kul? Kommer jeg ikke til at bruge kul rigtig meget? Jo, for det kan du putte i generatorer og lave det til strøm. Wow, der er meget kul hernede. Det er sindssygt meget. Det er godt. Du skal bare lige vide, at jeg også ser videoer. Altså almindelig Minecraft. Det her er spændende. Jeg skal smide online. Okay. Jeg kan huske, at jeg blev mega sur på ham, fordi jeg vandt over ham i Skywars. Fordi vi var kun os to. Og så tabte han. Fordi jeg havde givet ham et guldæble. Og så havde jeg sagt, her er et guldæble. Og så havde han glemt at tage det. Og så havde vi taget et battle. Og så havde han glemt at tage guldæblet. Det var mega sjovt. Og så var han bare sådan, fuck dig. Og så slukkede han. Og så skulle jeg til forsøg. Kan jeg finde tilbage nu? Ja, okay, det kan jeg godt. Lige det der med, at man kan finde tilbage, fordi det er rimelig vigtigt, at jeg kan finde tilbage igen. Det vil sgu ikke være så godt, at jeg sådan har fået en helt... Det vil sgu ikke være så godt, hvis jeg ikke kan finde tilbage igen. Du har fundet en hel dig. Du har fundet 13 dig. Du har fundet 13 diamonds, og så kan du ikke finde hjem. Og så kommer du til at smide diamonds i lavaen. Hvorfor fanden skulle jeg smide diamonds i lavaen? Det er sgu da det dummeste, men nogensinde. Du tabte. Jeg ser videoer. Jeg lige så godt bare tage og sluk for din mund. Nej, jeg er i gang med en video. Masse. Visvæs. Ej, og så kommer der reklamer midt i videoen. Det gør det nogle gange. Jeg har 48 stykker kul. Er det ikke rimelig meget i forhold til, at jeg lige er startet? Den her mine går længere ned. Længere ned. Det er godt. Så er der diamonds i skuret, du. Okay. Så døber. Nej. Den fører bare til en blindgyde. Cover. Masser af cover.
Ja. Yes, det var tændt over. Nej, det lyner. Hvordan skal jeg blande det sammen? Du skal have en macerator. Og hvordan laver man den? Det skal du bruge kobber, og så skal du bruge rubber. Hvad er rubber? Det er gummi. Så skal du have fat i en hel masse, Marius. Du kan gå ind i den der række. Tryk på den ting, du gerne vil se, hvordan man skal lave, så kan du se, hvordan man laver den. Hvordan staver man til rubber? R-U-B-B-E-R. Rubber. Jamen, jeg har kun rubber wood, rubber tree sapling, og rubber sheet, og rubber bush, og rubber. Du skal trykke på rubber sheets eller rubber. Du kan prøve dem begge to. Der skal man bruge sticky whistle. Og sticky whistle, den kan man... Ja, og det får du ved at tage en tree. Ja, sådan en sapling, rubber tree sapling. Og så skal jeg putte den i en X. Nej, du kan også få sticky raisin ved at ødelægge et rubber tree. Marius, du kan prøve at trykke på den anden rubber. Den anden rubber. Hvordan? Du kan også prøve at finde et specielt træ, Marius. Ja. Og hvad så der? Jamen, jeg skal bruge en extractor. En extractor. Extractor. Og den laver man ud af en tree en tree tab. Og den er faktisk rimelig let at lave, en tree tab. Tree tab. Tree tab, den skal man bare bruge 4 af. Eller... Hvad? We find iron. Hvad er hvorfor man we find... Du skal ikke kigge på electric. Du skal ikke kigge på electric tree tab. Du skal lave dem ud af træ. Og så kan du finde de der rubber trees, og så kan du trykke på de der gule prikker, der er på træet. Altså ikke de glatte, men nogle andre mørke træer. Ja, og så får man hvad? Ja, hvis man trykker på træet med et tree tab med højre klik, så får du rubber. Nej, så får du sticky raisin, som du skal smelte for at få rubber. Og hvad er dropper? Hvad? Hvad er dropper? En rubber. Ja, en rubber. Rubber skal du lægge uden om kobber for at få kobberkabel. Rubber skal jeg lægge uden om hvad? Hvad? Rubber skal jeg lægge Prøv at gå hen i siden og kig på tingene. Så kan du gå hen til andre ting og kigge, hvordan man laver det. Men jeg skal bruge en extractor. Nej, du behøver ikke at have en extractor. Du kan også bare smelte det der sticky raisin. Ja, men sticky raisin, hvordan får jeg fat i det? Nå, ja. Jeg klik på det der. Ja. Hvad er det her røde for noget? Hvide. Nej, røde. Der er sådan noget rødt. Noget. Er det red matter? Jeg aner det ikke, for jeg kan ikke Hvad hedder det? Det ved jeg ikke, fordi at jeg tror, jeg prøver lidt... Prøv at sætte musen over det.
Nå ja, det kan jeg godt huske. Det kan man jo gøre. Hvad er det? Man kan altså ikke se det ved at sætte musen over. Så står der den tekst. Nej, det gør det ikke. Prøv at skrive. Jeg prøver lige at skrive wet matter. Wet matter. Er det M-A-T-T-E-R? Red matter. Hvad mener du? R-E-D-M-A-T-T-E-R, ja. Det er ikke med noget mellemrum, eller hvad? Nej. Jo, med mellemrum imellem R-E-D. Mellem R-E-D. Er der mellemrum mellem R-E-D? Der står R-E-D. Mellemrum matter. M-A-T-T-E-R. Wet matter. Hvad? Det kan sgu da ikke være wet matter. Nej, godt. Jamen det er et eller andet rødt. Og så har jeg fundet noget grønt. Hvad? Så har jeg fundet noget grønt-agtigt stats. Nå. Jeg kan næsten ikke høre dig, Marius. Det ved du godt bare. Hey, måske skulle jeg gå op og lave en iron pickaxe. Nej, hvad? En iron pickaxe. Ja. Gå op og lave. Du. Oh my god. Jeg har fundet en mineskakt. Hallo. Hallo. Hvad? Jeg har fundet en mineskakt. Jeg kan ikke høre dig. Jeg har Øj! Hvad er der? Snyd! Jeg kan godt lide... Du... Marius, jeg kan ikke høre dig. Bare lad være med at tale til mig. Åh nej, jeg tror ikke, jeg kan finde tilbage igen. Okay, vi skal finde tilbage. Det må være den anden vej op. Eller så må jeg bare spole tilbage i videoen og se, hvad for en vej jeg kommer op. Det må kun være den her vej. Ja, det er det så meget. Men vi skal lige have smeltet det der iron nu. Fordi at det skal bruge til at lave en iron pickaxe. Og der skal jeg... Nej, det var ikke den her vej. Dernede skal jeg efter. Lægger bare en kylling. Som tager en. Det var herovre. Det var... Ja, det er det. Ja, det er iron. Jeg skal lige fat i det der iron, som er der. Og så er der kobber. Der og tin, det kan vi bruge til noget nu. Godt. Okay. Det skal vi smelte ind. Ja. Vi skal også snart op og hente noget træ. Fordi at så meget træ har vi heller ikke tilbage. 2. Okay, sådan der. Og så laver vi en stenpickaxe. Så vi bruger til kul og noget. Vi lader bare den der køre, fordi at det gør det bare. Men vi skal lige noget mere jern. Fordi det får vi det kommer vi også til at få meget brug for. Jern kommer vi til at få rigtig meget brug for. Nej, det var ikke herovre. Jeg kan godt huske det. Det var ikke her. Er det ikke her? Jo, det var det. Jeg skal lige se, check hvor det der iron var.
Der var der ligger. Og sådan. Vi får brug for en masse kul. Der kunne stå så. For jeg aner ikke en skid. Men det går da godt for os. Men vi skal også snart til at slutte af. Hvor blev de der spændende bars af? Og der. Hvad er det? Jeg får sikkert brug for det. Der var det her, som var noget grønt. Hvad var det? Sikker på, på et eller andet tidspunkt får vi helt sikkert brug for det. Så jeg vil ikke lade det gå til spil. Men skal vi ikke også lige få undersøgt det sted herovre? Det ser meget interessant ud, synes jeg. Fordi der var jo en mineskakt. Den skal vi også lige have undersøgt. Fordi at det er da meget spændende med mineskakter. Det kan være rigtig dejlige, men det kan også være helt militære nogle gange. Fordi man næsten ikke får noget ud af dem. Sådan der har vi nok til en pickaxe. Det er dejligt. Prosit. Men vi skal også til at slutte nu. Så jeg siger bare, vi ses folkens.